Kære Amelie fra fremtiden. Jeg vil gerne fortælle dig, hvordan det føltes, at du var helt ny her. Hvor du prøvede at finde et hjem i et helt nyt sted, i et helt nyt land. Du forlod alt, hvad du kender, og mere end et år siden, og det var helt spændende for dig. Din første skridt i denne land, det var i natten. Du kunne se bare det mørke, sorte nat. Der var et hus, hvor det var fremmed. Du har aldrig set det før, og det var nu dit nye hjem. Det var meget underligt. Den første dag, du vågnede op i dit nye hjem, var det alt så fremmed for dig. Du var lidt bange. Hvad kommer nu? Hvor er du? Hvordan er dine nye naboer? Vil du finde venner? Og hvordan vil det være at snakke med et nyt sprog? Det var alt fremmed, men også sjovt. Fordi der var så meget ting, du har aldrig set før. Kultur og landet, natur og dyrene. Alt var ikke som du kender det fra dit gamle hjem. Hvorfor var vi egentlig kommet her? Vi har arvet et halvt hus i Tyskland. Men i Tyskland får du ikke meget med den penge. Og den anden meget mere vigtige grund var, fordi vi har hestene, har vi ikke tit mulighed til at gå på ferie. Men vi elsker havnet. Og så flyttede vi hen til nærheden ved havnet. Jeg er så mange gange bange for alle mulige ting. Og så jeg er ikke det mest åbne menneske. Så vi prøvede at se og lære om kulturen med lidt afstand. Også prøvede her mange nye ting. Jeg var aldrig god med blomster, men her begyndte alting at vokse. Og jeg var altid bange for at sy mit egen tøj, men her pludselig syede jeg min første kjole. Men det er også så meget underligt, fordi i Stuttgart var der aldrig så meget sne, og her, hvor er sne, er der ikke nogen, der gør noget imod dem. Her ligger sneen på vejen, og jeg var lidt bange med min bil til at køre til hestene. Bilen er så dyrt her. Det er også mærkeligt, at nu jeg er en afslander. Jeg er ikke en dansker, og jeg hører ikke til den tyske mindrehed. Fordi vi er nye her, og vi må måske aldrig passe ind. Jeg har en anden kultur. Jeg voksede op i en anden barndom, som det alle her. Hvad er det, jeg savner fra Tyskland? Jeg savner mad. Den rigtig gode Stuttgart mad. Jeg savner spätzle, og jeg savner brezeln for meget. Men jeg prøver at lave det mig selv. Det lykkes mig ikke altid. Men det er godt at prøve at lære hver dag noget nyt. Og så er det nogle gange, jeg laver det rigtig dårligt, og nogle gange er det lidt bedre. Det er langt væk fra fint, og smager aldrig som før. Men det er godt nok. Men det er måske mest nye af naturen her. Det virker meget mere sund herop. Det er ikke så tit varmt som i Stuttgart. Der var det rigtig slemt i sommeren. Og himlen er så meget større. Og det er så meget forskellige dyr. Hvis jeg har glemt en glas vand,
Så var der i næste dag en lille underlig svømmende dyr ind i. Og der overalt fuglene, størkene og svanerne. Det var meget, meget smukt at se, hvor godt det er her. Og luften er så godt. Jeg bor nu i et kongerige med en kongelig familie tæt på et slot. Der er meget plads til eventyr. Jeg bor i et land med nisser. Og her bor rigtig mange tyskere. Og der kommer hver dag lidt mere. Alene i Tønder er der tusindvis. Så vi har meget kontakt. Der har mere eller mindre den samme oplevelse her. Og det føler det samme. Så er det ikke så svært at føle dig hjemme og have mennesker. Og mine gamle venner, jeg skriver med dem, eller vi telefonerer meget. Det er måske ikke det samme, men det har sine egne kvaliteter. Min næste opgave er selvfølgelig at finde danske venner. Vi kunne rigtig godt lide vores naboer. Det minder mig så meget om min egen mormor og morfar. Det må være som det samme mennesker, kun på dansk. Det kunne også lide kage, og det er så venlige, og har så mange bøger som min morfar. Jeg savner dem. Og jeg har en drøm. Min drøm er at gøre rundvisninger i slottet. Det har jeg altid drømt om. Egentlig en gang vil slutte med studering. Det er ikke så nemt, fordi vi flyttede midt i bachelor. Min mor er heldigvis ikke så sur, hvis jeg er ikke den hurtigste studerende. Og sidst, men ikke mindst, er mit største opgave at lære den sprog. Der er så meget tilbage fra grammatik eller artiklerne. Jeg begynder at svede, når jeg snakker dansk med en dansker, for det er jeg stadigvæk usikker. Så jeg lærte jeg hver dag i mit hverdagliv, på radio eller aviserne, på fjernsyn. Jeg har engang mødt en menneske i Riga, hvor min mor og far var født, og han sagde, at han bare lærte tysk fra den tyske fjernsyn. Og jeg undrede mig, fordi jeg troede ikke, du kunne lære så meget på fjernsyn. Men dog, det er muligt, og så har jeg altid en god grund til at se dansk fjernsyn. Men fjernsyn her er desværre ikke så godt. Men siger det ikke til danskerne. Jeg tænker det, ved det ikke. Og så prøver jeg, alt hvad jeg vil sige, er at bygge med det, jeg har allerede. Du skal altid fleksibelt bygge noget, og finde dit vej til den ting, du har i dit hoved. Så det er meget arbejde tilbage. Og jeg vil forstå dem. Det er så svært for mig. Men jeg er bare en datter, som flyttede med sin mor i nærheden af havet. En drøm om havfruer, prinsesser, nisser, en god liv. At have et hus, et sted, et hjem. Det er vores liv, og vi er glade med alt. Og nu, i den næste fremtid, vil vores hestene flytte i nærheden til os. Så vi skal ikke køre rundt om verden til at se dem. I vores hjem. Hvor vi er ikke danskere. Ikke en mindretal. Vi er bare vi, som vi er. Farvel, Amelie.